I dag skal vi være sammen om Bibelen. Bibelen, de kristnes hellige bog. Bibelen er faktisk ikke bare én bog, som man kan kunne tro. Bibelen er faktisk 66 bøger. De 39 af dem er i det, som vi kalder det gamle testamente. Og 27 af dem er i det, vi kalder det nye testamente. Hvis vi ganske kort skulle sige, hvad forskellen er på det gamle og det nye testament, så er det gamle testament, det er det, som sker før Jesus bliver født, og det nye testament er det, som sker efter, at Jesus bliver født. De her 66 bøger er skrevet i forskellige genrer. Du har poesi, du har historiske skildringer, du har lovstof, du har evangelier, du har breve osv. Forskellige slags genrer, som Bibelen, samt, de 66 bøger er skrevet i. Og så er Bibelen skrevet i løbet af tusinder af år. Der er rigtig mange år imellem den første bog i Bibelen til den sidste bog i Bibelen. Men samtidig så er den også sammenhængende, og på en eller anden måde handler den om det samme, om Gud og om Guds virkelighed i den verden, vi mennesker lever i. Bibelen er også verdens mest udbredte bog. Den er oversat til over 2.000 sprog. Så det vil sige, at den er kommet rundt omkring over det hele. Bibelen er også sandsynligvis den mest indflydelsesrige bog i verden. Den har været med til at opbygge samfund. Det er jo med udgangspunkt i Bibelen, at, at for eksempel Danmark på mange måder er blevet bygget. Danmarks lovgivninger og moral har på mange måder sin oprindelse i den kristne Bibel. Bibelen har altså haft stor indflydelse på verden generelt. Men for os kristne, der er den selvfølgelig vores hellige bog. Der er det den, vi bygger vores tro på og bygger vores moral på. Men hvor, hvor, hvor troværdig er Bibelen så? Er den værd at bygge sit liv på? kan vi kristne virkelig betragte den som, som autoritativ? For det første, så har jeg lyst til at slå fast, at den historisk set er troværdig. Den er skrevet af, af øjenvidner. Lukas, en af, en af forfatterne til en af bøgerne i Bibelen. Han skriver sådan her i Lukas evangeliet, kapitel 1, vers 1-3. til Eftersom mange andre har søgt at give en fremstilling af de begivenheder, som har fundet sted i blandt os, sådan som det bliver overleveret os af dem, der fra begyndelsen var øjenvidner og ordets tjenere, har også jeg besluttet at gennemgå alt forfra og, ned, og, nedskrive det for dig i rækkefølge, højt ærede Theophilus. Det er blevet overleveret af dem, der i begyndelsen var øjenvidner og Ols tjenere. Og dem har Lukas brugt som kilder til sin, til sin bog. Men vi kan også høre det fra 1. Korintherbrev, hvor det er Paulus, der siger det sådan her. Hvis vi læser 1. Korintherbrev, kapitel 15, vers 3, til og med vers 9. Jeg overleverede jer nemlig først og fremmest, hvad jeg også selv har modtaget, at Kristus døde for vores sønder efter skrifterne, og at han blev begravet, og at han opstod på tredje dag efter skrifterne, og at han blev set af Kefas, og dernæst af de tolv. Dernæst blev han set af over 500 brødre på én gang, de fleste af dem er endnu i live, men nogle er sovet hen. Dernæst blev han set af Jakob, siden af alle apostlene, men sidst af alle blev han også set af et misfoster som mig. Bibelens vidnesbyrd er ikke noget, der er hævet ud af den blå luft. Bibelens vidnesbyrd er heller ikke noget, der er nedskrevet et par århundreder efter det skete. Bibelens budskab er nedskrevet af øjenvidner, eller folk, som har snakket, talt med de her øjenvidner. Først Johannes brev. Det er skrevet af endnu et øjenvidne. Det er en af Jesu 12 disciple. Han indleder sit brev på den her måde. Det, som var for begyndelsen, det, som vi har hørt, det, som vi har set med vores vor øjne, det, som vi betragtede og vores hænder rørte ved, livets ord. Og livet blev åbenbart, og vi har set det og vidner om det, og forkynder jer det evige liv, som var hos faderen og blev åbenbart for os. Det, som vi har set og hørt, forkynder vi også for jer, for at også I kan have fællesskab med os, og vort fællesskab er med Faderen og med hans Søn, Jesus Kristus. Vi har altså at gøre med øjenvedende skildringer. Dernæst er det også interessant at se, hvor nuanceret Bibelen er i sin beskrivelse af det, som vi kunne kalde for heltene i Bibelen. Abraham, som, som er troens fader, som er en af de allervigtigste karakterer i Bibelen. Han bliver beskrevet som en, der er på mange måder kujonagtig. En, der nogle gange lyver for at, for at beskytte sig selv. En, der er en, der kan finde på at sige om sin kone, at hun er en søster, for at beskytte sig selv imod angreb fra andre ledere. Og sådan førte før det med sig, at hans kone kommer i harem. Haremet hos andre ledere. Gud passer på hende, sådan at de ikke kommer i seng med hende. Men Abraham, troens fader, bruger altså sådan nogle beskidte trik for at beskytte sig selv. Hvorfor skulle Biblens forfatter være interesseret i at beskrive Abraham på den her måde, hvis ikke det var virkelig sådan, han var? En anden af Bibelens store helte- og, og, og hovedpersoner er kong David. Du ved, ham der med, med Goliath. David og Goliath, ham som sejrede over, over kæmpen. David, han bliver også beskrevet som en, der er meget menneskelig, så at sige. For eksempel beretningen om, hvordan han, han bliver så tiltrukket af en kvinde, som er gift med en anden, at han tager hende til sig, måske ved voldtægt, det ved vi ikke helt, men i hvert fald så går han i seng med den her kvinde, som er gift med en anden, en af hans værdifulde soldater. Han går i seng med hende og tager hende til sig, og da hun er blevet gravid, så sørger for, at hendes mand bliver slået ihjel, for at det kan se ud som om, at, at David altså er sammen med en, en kvinde, som, som, er ugift, og så videre, for at passe på sig selv. Hvorfor skulle Bibelen være interesseret i at beskrive en af heltene på den her måde? Og tag også apostlen Peter, ham som, som, bliver hvad skal man sige, den store kirkelige leder efter, at, at Jesus er far til himmels. Vi hører om Peter, hvordan han benægter, han for, for, fornægter sin mester, hvordan han, han lyver, hvordan han, han, han gør alt for at redde sit eget skin. Hvorfor skulle Bibelen være interesseret i at fremstille de her helte så menneskeligt, så, øh, så hvad skal man sige, nærmest skamfuldt? Hvorfor, hvis ikke det var sandt? Vi har altså at gøre med, Troværdige kilder. Så er der måske nogen, der spørger, jamen Bibelen, var det ikke noget, som først blev samlet under, under Konstantin, under kejser Konstantin, som levede jo århundreder efter Jesus? Var det ikke først der i 300-tallet, at Bibelen overhovedet blev til? Sådan er der mange, der vil sige om, den, om kristendommen. Altså har vi ikke at gøre med troværdige kilder, for det er først noget, der bliver samlet i omkring år. 300, altså lang tid efter begivenhederne har fundet sted. Men det er ikke rigtigt, eller tja, en lille smule, men ikke for alvor. Det er rigtigt at man samlede de her mange bøger som udgør Bibelen her omkring det her tidspunkt. Men det var ikke hævet ud af den blå luft, hvad man puttet i den her bibel. Det var ikke sådan, at man bare besluttede sig for, at nu er det nogle bøger, som skal være autoritative for os. Nej, man samlede de skrifter, som allerede var autoritative. Man havde tre kriterier for, hvilke bøger, der så kom med i samlingen af Bibelen. Bøgerne skulle være apostolske, ortodoxe, og katolske. Inden vi gør videre, så skal jeg måske lige sige, at, at de her krav, det er kravene til det, som blev til testamente. De andre bøger var allerede, allerede samlet. De andre, de, de, de hebraiske bøger, havde Jesus allerede bekræftet som øh, de det hellige ord. For eksempel, da han siger, at skriften kan ikke rokkes, som han siger på et tidspunkt. Altså, de var altså allerede samlet, de der bøger, som udgør det gamle testamente. Så det, som man hvad skal man sige, samlede i omkring uh, år 300, eller i 300-tallet, det var uh, det, som vi i dag kalder det nye testamente. Det nye testamente. Uh, men altså, der havde man de her tre krav om, hvilke bøger, der skulle komme med. Det skulle være apostolsk, det vil sige, det skulle komme fra en apostel. Et budskab på en eller anden måde skulle komme fra en apostel, det vil sige skrevet af en apostel, eller skrevet ind af, af bare et nære medarbejder hos apostlen, og det vil sige, som, som skriver på vegne af apostlen. Denne skulle det være ortodox. Ortodox betyder ret lærende. Det vil sige, at det, som, som de her skrifter skal skal, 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 formidle, det som er deres budskab, det skal være i overensstemmelse med resten af Bibelen, og det skal være i overensstemmelse med det, som apostlene lærte. Ellers skal det være katolske. Katolsk betyder universelt eller almindeligt. Det man mente med det, det var, at de her skrifter, som skal med i det nye testament, det skal være nogen, som er anerkendt rundt omkring i hele den kristne verden. Så vi kan se ud fra de her kriterier, så handlede det altså ikke om nogle skrifter, som man besluttede sig bare for at samle. Det var nogle skrifter, som allerede var autoritative i de kristne kirker. Der, Bibelen var altså allerede der som autoritet. Man havde bare ikke hvad skal man sige, sat den sammen i det, som vi i dag kalder det nye testamente. Men bøgerne var der, autoriteten var der, skriften var stadigvæk klar. Så nej, det var ikke kejser Konstantin, som besluttede sig for, hvad der skulle være med i Bibelen. Det, det var der allerede på forhånd. Hvad er Bibelen så? Jamen, den er Guds ord. Sådan her står der om det gamle testamente. Mangfoldige gange og på mangfoldige måder har Gud i fortiden talt til, profeterne, talt til fædrene gennem profeterne. Gud har talt gennem profeterne. Vi har altså at gøre med, med, Guds ord. Men også det nye testamente er Guds ord. Også det nye testamente er Guds tale til, til mennesker. Sådan her står der i 1. Thessalonica-brev, der modtog Guds ord, som vi hørte af os, tog ikke imod det som menneskeord, men som det, de i sandhed er, Guds ord. Bibelen er altså Guds ord, Guds tale til mennesker. I 2. Timotius-brev, et af de breve, som Paulus skriver, der siger Paulus sådan her i kapitel 3, vers 14 til og med vers 16. Men du, bliv ved det, du har lært og er blevet overbevist om. Du kender den, du har lært det af, og for barns ben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse ved troen på Je Kristus Jesus. Et hvert skrift er indblæst af Gud og nyttet til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse i retfærdighed. Gud taler igen. Så Bibelen er Guds ord, og det var også de kriterier, der gjorde, at man samlede Bibelen som af de her 66 bøger. Det var ikke for at have nogen samling af myter, som mennesker har fundet frem til, det var fordi man troede, det var Guds ord, og det er det, som kirken tror i dag, at Bibelen er Guds ord. Hvad er så Bibelens budskab? Hvad er det, Bibelen ønsker at fortælle os? Jamen Bibelen er. Guds redningsplan. Bibelen er Guds redningsplan. Der står i Hebræerbrevet, kapitel 1, vers 1 og 2. Og det er det, vi allerede har set noget af, da vi taler om det her med, at, at, det er Guds ord. Men hvis vi læser næste vers også med. Mangfoldige gange og på mangfoldige måder har Gud i fortiden talt til profeterne Tal til fædrene gennem profeterne, men nu ved dagens ende har han talt til os gennem sin søn, hvem han også har indsat til arving til alle ting, ved hvem han også har skabt verden. Han har talt gennem profeterne, nu taler han gennem sin søn. Hvorfor betyder det noget? Jo, på grund af årsagen til, at sønnen kom ind i verden. Vi så på det sidste gang, ikke også, at sønnen Jesus kom ind i verden for at for at dø på korset for at sone vores synd for at betale vores gæld, og han opstod igen på tredje dagen. Det her er Bibelens hovedbudskab, at fortælle om Guds redningsplan. Hvordan gør Gud det så? Jo, for eksempel som der står i Romerbrevet kapitel 3. Romerbrevet kapitel 3 vers 20 hvor der står sådan her, for at lovgærninger bliver intet menneske retfærdigt over for ham. Det, der kommer ved loven, er jo synds erkendelse. Gud taler til os igennem loven, det vil sige det, vi skal og det, vi ikke skal, det, vi må og det, vi ikke må. Her afslører Bibelen os alle sammen som syndere, fordi ingen af os skal overholde hele Guds lov. Vi kan ikke gøre det ved vores gerninger, vi kan ikke gøre det ved det, vi siger, vi kan ikke gøre det i vores tanke. Vi bryder Guds lov. Derfor står vi alle sammen som syndere over for Gud. Vi er vi, er Skyldige, hvis vi får Bibelen vækker synds erkendelse i os. Hvorfor er det vigtigt? Jo, fordi når vi ser sygdommen, så kan vi også være modtagelige over for kuren. Når vi ved, hvad der var galt, og, vi bliver, og der bliver peget på os for, hvordan vi kan rette op på det, galt, det som er galt, så er det, at, at vi kan øh, tage imod. Bibelen skaber også synds erkendelse, men den skaber selvfølgelig ikke kun synds erkendelse. Bibelen vil naturligvis mere end det. Den ønsker ikke at efterlade os der i, i synden og i, i mismodet, øh, i, i, øh, i dommen, i straffen. Nej, den ønsker videre at pege på, at pege på Jesus, at fortælle os om Jesus. Bibelen taler om Jesus. I Lukas kapitel 24, der hører vi en beretning om, efter at Jesus er opstået fra de døde, hvordan to disciple er på vej fra Jerusalem til, til Emmaus. Og i den her vandring til Emmaus, der taler de om, hvad der skete i Jerusalem, det er, at Jesus han døde på korset. Og så mens det går, så kommer der en tredje mand øh, og går dem i møde og begynder at vandre sammen med dem. Ham her tredje mand, det er faktisk Jesus. De kan ikke genkende ham, men det er Jesus. Og så spørger han dem om, hvad det er, der er sket. Og, og de bliver lidt overrasket over, at han går spørge for ved du slet ikke, hvad der er sket? Og så fortæller de om Jesus. Og så fortsætter det i Lukas kapitel 24, vers 22. Og nu, siger de her to mænd, og nu har nogle af kvinderne blandt os forfærdet os. De var tidligt i morges ude ved graven, men fandt ikke hans læme, og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som sagde, sag, at han lever. Nogle af dem, der er sammen med os, gik så ud i graven og fandt det sådan, som kvinderne havde sagt, men ham selv så de ikke. Der sagde han, altså Jesus, til den, I uforstandige, så tungt nemlig til at tro at det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind til sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profet profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. Bibelen skaber synds erkendelse hos os. Den stiller diagnosen. Den peger på det, der gør ondt, men den peger videre på Jesus. Hele skriften, hele Bibelen peger på Jesus, som er ham, der, der frelser os, der redder os fra fortabelsen. Hvorfor skal Bibelen så fortælle os om det her? Jo, naturligvis for at skabe tro. Johannes evangel kapitel 20, vers 31, der står jo sådan her. Med dette er skrevet for, at I skal tro, at Jesus er Kristus, Guds søn, og for at I, når I tror, skal have evigt liv i hans navn. Hvad er Bibelen? Bibelen er Guds ord til os mennesker. Hvad er dette ord? Dette ord er loven, som afslører os. Den viser, at vi ikke kan leve op til Guds standarder, og at vi er fortabte i os selv. Men Guds ord er også mere. Den er også evangelium. Det betyder et godt budskab. Og det gode budskab er, at Jesus har sonet vores synd. Jesus har betalt alt, der skulle til, for at vi kan komme i Guds rige. Jesus er årsagen til det evige liv. Jesus er årsagen til, at vi kan komme i paradis. Og når vi tror på det, så er den her virkelighed vores virkelighed. Det er det, som Bibelen handler om.